Din stemme er helt normal. Ej, hvad sker der? Er min meget underlig? Jeg kan ikke selv høre det. Ej, Helle, hvad er det, der sker med min stemme? Hvorfor bliver den sådan helt mærkelig? Det er ikke din stemme. Din stemme er helt normalt. Dine ører, der er tinnitus, så det lyder bare mærkeligt. Ej, jeg vil gerne lige stemme. Ej, er det derfor? You and I. Ej, hvad tror jeg, det er, der gør, når du finder ud af, at du har fået Hun dør. Hun kunne godt finde på at sige til dig, at du skal klippe den over og give en halvdel. det skal du gøre med mig! One direction, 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 one direction. Det ved jeg ikke. De skal synge You and I. De er sikkert skiftet. De er sikkert i gang med at skifte tøj. Lad nu være! Jeg kan allerede høre det der tinnitus sådan der. Hallo, synes du min stemme er meget mærkelig? Nej, slet ikke. Ej, lad den meget mærkelig. Eller prøv at snakke endnu mærkeligere. Det kan jeg ikke, jeg har ondt i min hals. Hallo, jeg kan tage noget i skole i morgen. Jeg troede før, du gjorde det med vilje.